kystfiske- og svømmedykkeranmeldelse på det sydligste Djursland, lige nord for Mols-linjens færgefart ved de 4 vindmøller, der står på stenmolen, langs med stenmolen. Hvordan er det at fiske der, og hvordan er det at svømme der, som set den 21. juli 2014. Det første stykke skal man gå, eller gik jeg i hvert fald, ud over det lave her. Nu er der så også lavvandet. Men hen ved stenene, der bliver det ved stenkanten, stenmolen, hvor møllerne er, der bliver det relativt hurtigt dybt. Generelt kan man sige om turen, jeg så ikke særlig mange spisfisk, masser af havkaruser, velnærede og store, og der burde være potentiale for fødeemner for de større fisk her. Det eneste jeg egentlig så af fangbart vildt, hvis man kan kalde det var nogle, hvad var det? Det var en enkelt skrubbe og så noget, der formentlig en slet var fantastisk godt kamufleret. Det er svært at udlede noget af det, fordi at det er et øjebliksbillede på et eller andet tilfældigt tidspunkt, hvor fisken måske ikke lige er inde. Der var nogle små hornfisk i sådan en størrelsesorden 20 cm og lidt småfisk. Jeg ved ikke, om det er tobis eller hvad det er, om det er sildøen. Men der var ikke sådan overvældende med potentielle spisefisk. Der var det så vanlige med lidt yngel, diverse art. Og inde blandt stenene var der også forskellige typer af småfisk og masser af krabber, eller i hvert fald en del krabber, som der også er. Det bliver ret hurtigt dybt langs med stenkanten. Længst ud er der egentlig dybere, end man kan se bunden til sådan en dag som i dag i hvert fald er svømmedykkemæssigt fra overfladen, så det er svært at sige, hvad der gemmer sig dernede. Men jeg var nede og dykke et par gange, og det virkede ikke som om, at bunden ligesom havde den der lidt rørte struktur, som der vil være, når fladfiskene graver sig ned. Så jeg har en eller anden idé om, at der måske ikke i hvert fald lige for tiden er særlig mange fladfisk. Rent svømmedykkemæssigt er det en flot tur. Jeg svømmede hele vejen ud om molen rundt om, og så halvvejs ind igen, inden jeg kravlede op. Så på den måde kan man sige, at der er meget at se på. Jeg synes også, man får bekræftet betydningen af, at gode strømforhold er vigtige. Længst ude ved kanten virker det helt mere levende og frodigt end længere inde, hvor der er sådan mere stillstand i det. På den her årstid i hvert fald, hvad tang angår. Sådan planter, der ligesom er gået i stå og ikke har så meget vækst i. Sådan lidt dødt og stillestående. Og det hænger formentlig sammen med mængden af frisk vand, der kommer strømmende til. På venstre side, altså mod syd, var der masser af ålegræs. Og det plejer jo at være en god indikator for skjulesteder. Det var også en af de tanker, jeg gjorde mig, at grund til, at man måske ikke ser så mange spisefisk endda, er simpelthen fordi, at der er i anførselstegn for mange skjulesteder. Og det er egentlig sådan en generel erfaring, at hvis der er rigtig mange skjulesteder til fisk i et område, og ikke nogen steder, hvor de ligesom samler sig, jamen så kan der sikkert være en god fiskebestand. Man ser dem bare ikke, i hvert fald fladfiskene, fordi at de har for god mulighed for at putte sig. Jeg dykkede her i går, hvor jeg så også i går lidt nord for det her sted, et par 100 meter op, hvor jeg så en ål fritsvømmende. Og det var sådan set bemærkelsesværdigt, fordi at ålen er en presset art. Og når der svømmer en frit, så formoder man jo selvfølgelig, at det er toppen af isbjerget. Hvad er der mere at sige? Altså dybdemæssigt er det jo meget lettere at komme ud, hvor der er potentiale for fisk, fordi
Ja, fordi der er dybt her. Man skal lige over det flade vand her, og så ud langs med stensætningen. Der er hurtigt en 3-4, og jeg vil tips på, at der er en 5 meter ude på det yderste. Men jeg er lidt forbavset over, at jeg ikke så flere skrubber, heller ikke flere tegn af skrubber. Mange smukke steder dernede, og specielt langs stenkanterne oppe tæt på overfladen i den første meter eller sådan noget, er der billedskønt mange steder. Væk, og man kan få et indtryk af det på videoen. En af de tanker, jeg også gjorde mig, det var, at sandet derude er meget finkornet, så der kunne egentlig godt have været flere fladfisk, jævnfør den sletvarer, eller hvad det var, der var rigtig godt kamufleret, men som man bare har svært ved at få øje på som dykker. Og det er nok også savnet. Det var nogle meget veldefinerede brammer, overgange mellem tang og sand, zoner, ligesom der er fra kysten og ud nogle steder, hvor fladfisken kan lide at samle sig. Med hensyn til havørredpotentiale, der er det næsten umuligt at sige noget på den her tid af døgnet og på den her årstid, fordi at man nok ikke vil se havørred. Men dermed ikke sagt, at de ikke kommer forbi. Der er nok at spise inde blandt de store sten og tangen. Så umiddelbart så må man sige, ja, men selvfølgelig er der et havørredpotentiale her lystfiskemæssigt, men bare ikke i dag, og heller ikke på sådan en dyk som det her. Så hvis jeg skal give det nogle karakterer, så jeg synes, det er lidt svært. Men altså, hvis man giver den karakter fiskemæssigt ud fra øjebliksbilledet her, altså, så vil det jo være B eller B-, fordi der ikke var særlig mange spisefisk at se. Og hvis man ud fra sådan en helhedsvurdering af potentiale, hvor der også er snak om, at der kan svømme multer langs med kanterne, så bliver der måske et A-. Så uretfærdigt som det kan være. Men altså et skøn herfra. Og svømmedykkemæssigt, der vil jeg give det et jamen altså smag af behag, ikke? Men altså jeg vil nok give det et A-. Jeg vil egentlig hellere ud og dykke langs med nogle naturlige strande, hvor end den her lidt monotone stensætning, hvor det godt nok er flot, men det er stort set det samme. Altså de første 2 meter er flot, og så bliver det lidt kedeligere nedad. Smag af behag er forskelligt. A alligevel, fordi at der er noget at se på, og der er dybt vand. Så sådan er det alt i alt. Så hvis man er tilhænger af vindkraft, så kan man i hvert fald få bekræftet, hvordan sådan noget det fungerer på en industrielt placeret stenmål her. Ellers har vi indsejlingen til Ebeltoft-Vig her. Den vej kan man måske skimte Samsø i det fjerne. Den vej mellem landet og vandet derude, der ligger Jylland en 30-40 km ude. Hvis vi går den her vej omkring, så kigger vi over mod Mols-landet. Der er en del sejlbåde på vej ind og ud nu. Og så kommer vi ned i bunden af Ebeltoft-Vig den her vej på. Der ligger en stribe strand dernede. Og bag ved den her pynt, der ligger Ebeltoft på det næs, som er her, og som vi befinder os på. Og lige derude, som er 500 meter væk, der har vi så Mols-linjens færgehavn. Og lige her, der har vi et gevaldigt vindmøllefundament til en af de 4 Nordex-møller, der står her. Og de stinger er særlig store, selvom de virker enorme, når man lige kommer ned forbi dem. Slut her fra dykkested
den 21. juli 2014 i umiddelbar tilknytning til Mols-linjens færge ved indsejlingen til, eller mundingen til Ebeltoft Vig.